Hej fisk! Så blev det marts måned, og solen skinner, og jeg har dine kort klar til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til fisk, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så synes jeg bare, vi skal koste os ud i det, fordi der er mange budskaber til dig i den her måned. Det har været lidt en svær tid. Du har enten fået knust dit hjerte, eller også er du i gang med at hele tidligere skuffelser. Hvorom alting er, så har det i hvert fald været en svær tid at komme igennem. Det har været lidt tunge tanker, og du er lidt ligesom en fugl, der har brækket sin vinge. Du er ikke helt funktionsdygtig her i marts måned, men jeg ser altså, at den smerte, som ligger primært, kommer fra februar måned. Så du er altså i gang med at restituere, du er i gang med at komme ovenpå igen. Energierne står stærkt, du står stærkt, men du vil nok ikke, du vil ikke helt mærke det i starten af måneden. Du er enormt stærk, tingene går hurtigt her i marts måned. Og du er enormt ydmyg og lyttende. Du har også brug for et lille puff for de mennesker, der er i dit netværk. Hold øje med særlig en kvinde. En kvinde, som kan hjælpe dig enten med dine finanser eller med rådgivning i alt almindelighed. Det kan være en kvindelig chef, en kvindelig bankrådgiver, jurist, en som kan hjælpe dig med at få sat tingene lidt i perspektiv, men jeg ser altså, at det er en kvinde, som giver dig det her skub i ryggen, en hjælpende hånd, rent ud sagt. Nye begyndelser, hvor du i den grad er i fokus, altså jeg ser virkelig, at du tager kontrollen. Nu har du længe nok ladet dig kue af andre, men nu sætter du dig simpelthen på sadlen og tager styringen over hesten og fortæller den, hvilken vej den skal ride. Du er selvsikker er ikke helt det rigtige ord. Jeg vil mere sige stedig. Altså, nu skal der ske noget. Du kan ikke blive ved med at have det på den her måde. Så du tager altså bare en beslutning om at lave en 180-graders vending. Uanset om det er så drastisk, eller om det mere handler om den måde, du bruger dine energier på, det må du mærke efter, hvordan det resonerer på dig. Intuition, vilje, stærke energier, dit højere selv, det her med altså alt, hvad der omhandler månen, kan man sige, det er i den grad i fokus for dig her i marts måned. Jeg ser altså også, at du er stærk, rent intuitiv. Der er virkelig forbindelse til universet, til dine guides, til dem, du kommunikerer med, om det er engle eller nogle helt andre energier. Men der er virkelig, du er virkelig i berøring med noget stort. Men nu er du også klar til ligesom at åbne op, fordi nu du er bare desperat. Nu skal, der skal bare ske noget. Tingene har kørt nok i ring for dig. Altså 8-tallet, evighedstegnet. Tingene har virkelig kørt i ring alt for længe for dig. Og nu har du altså brug for den her magiske... At magikeren kommer og kaster sit stjernestøv over dig, og at tingene bare lykkes for dig. Og det lykkes, fordi så længe du er målsat, og så længe du er så viljestærk, som du er her i marts måned, så Gud forbyde den, der kommer i vejen for dig, fordi du skal nok sørge for at finde noget at komme igennem. Du har altså to stærke sværkort, og svær, det handler altså virkelig om, altså
der skal virkelig knald på, på hakken-bakke-tus her, altså. Men også det her med, at der er altså noget, der bliver løsnet herinde. Jeg har nærmest lyst til at sige, det er nærmest som om en stor byrde bliver fjernet fra dine skuldre. Der er nogle ting, der virkelig falder på plads for dig her i marts måned. Noget, du ikke vidste, vil have så stor betydning for dig. Og det er altså med til at skubbe dig ud over kanten positivt i forhold til den her nye begyndelse, i forhold til det her, der skal til at ske. Til trods for, at du er så, viljestærk, altså, og det er virkelig, altså, det går virkelig stærkt, og jeg har nærmest lyst til at sige, det kan godt være, at du vågner om morgenen og tænker, men så er det nærmest som om, at du lige sådan, lige får pusset ansigtet, og så vælger du simpelthen, altså, du tager en aktiv beslutning om, du vil ikke blive ved med at have det på den her måde. Så uanset hvor træls det føles at komme ud af den seng om morgenen, eller komme afsted til det møde, eller komme afsted på arbejde, eller whatever det er, du har svært ved at komme afsted til. For jeg ser virkelig, at det er det, du har svært ved at komme afsted. Så gør du det alligevel. Fordi du har brug for at vise, altså, ikke så meget over for andre mennesker, men du har brug for at bevise det over for dig selv. Så den her egenomsorg, kan man godt sige. Det her med hvad er det egentlig, du fokuserer på? Hvor er det, du lægger dine energier i forhold til dig selv? Og det er så stærkt. Og jeg ser virkelig altså det her med, at du finder ud af, at den magiske ting ved, når man tager en beslutning om, at det nok skal gå, jamen så skal det nok gå. Altså, det kan ikke andet end gå godt, når nu det er det, du har sat dig for. Der er så, og nu modsiger jeg lidt mig selv, det beklager jeg, men der er altså også stadigvæk noget ubeslutsomhed. Altså, der er noget, skal jeg gøre det her, eller skal jeg gøre det her? Hvad er den bedste beslutning for mig? Mine veninder siger, at de anbefaler, at jeg gør det her. Men mine kammerater anbefaler, at jeg gør det her. Min chef synes, jeg skal gøre sådan her. Og mine kollegaer siger, at jeg skal gøre sådan her. Men den her følelse af hele tiden at være i tvivl. Og den vil altså være, det er ikke det, du viser udadtil, men det er altså det er den vil du virkelig mærke her i marts måned, jeg beklager, men den vil altså være der. Men hele den her ubeslutsomhed, den er altså også med til at give dig en jordforbindelse, og give dig en bevidsthed i hele den her proces. Jeg håber, det giver mening, at det ikke er for meget rod. Så ser jeg altså også noget omkring farver. Altså, Jeg har lyst til at sige til dig, gå ud og køb noget tøj med nogle farver på. Altså, du har brug for at få nogle farver ind i dit liv. Eller mal et billede med en masse farver på. Altså, fordi det er altså med til at stimulere hele den her proces, der er heroppe i dit hoved. Du må nærmest ikke gå ned på farver. Og så vil jeg altså også lige sige, i forhold til det her med det spirituelle, der sker altså for mange af jer derude et kæmpe ryg, en kæmpe bevidsthedssans, så har du gået lidt og snus til det her med klaverjance eller healing eller noget helt andet inden for det spirituelle. Så er det altså den her måned, hvor der ligesom puff, altså den her prop, der bliver hævet ud. Det er nærmest som om, det bliver bare piece of cake her i marts måned. Altså, fordi du slår hovedet fra, og så er det instinkterne, der gør det
Fordi hvis du tænker for meget over tingene, så kommer du ikke afsted til det møde. Eller du kommer ikke, du kan ikke mærke, hvad din engle siger, eller hvad universet forsøger at kommunikere til dig. Ja, det er meget specifikt, men sådan er det. Sådan er det altså bare nogle gange. Og prøv lige at se, hvordan solen den skinner. Det er jo simpelthen fantastisk. Jeg har jo trukket en krystal til dig, og du har fået en ametrin. Balancerer maskuline og feminine energier. Apropos det her med indecision. Energier, der skal balanceres. Giv din feminine side lov til at inspirere dig kreativt, og lad din maskuline side give dig selvtillid. Ametrin. Der. Ja, det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang, kære fisk. Jeg håber, det gav mening for dig. Del endelig, opslaget. Smid en kommentar, hvis du har lyst til det, eller book en læsning, hvis du har lyst til det. Eller ses vi igen i næste måned til en ny læsning. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.